Okay, det er det, vi skal bruge. En 2x6, 4x6, en 4x4, og så skal vi bruge 4 sådan nogle her. Og jeg ved ikke rigtig, hvad de her hedder, men så skal vi bruge 2 af de her. 4 af de her. 4 af de her. En af dem, så I nok kan se, og en af dem, og en af dem, så I nok også kan se. Så skal vi bruge 2 af dem her. 4 af 2x2 brikker. Og 5 af sådan nogle her. Og 12 af sådan nogle her. Det var det, vi skulle bruge. Så lad os komme i gang. Okay, først starter med 4x6 og en 4x2 lige ved siden af hinanden. Så tager vi vores 4x4 og lægger ovenpå. Sådan her. Så tager vi vores skrue, de her, putter her, og en her. Og så tager vi de samme brikker og putter over i den anden side. Så det kommer til at ligne sådan noget her. Så tager vi vores 4 af de her og putter her i denne her side. Så det kommer til at ligne sådan her. Ja, så tager vi vores flade 2x1 og putter imellem 2 andre, og det gør vi bare hele vejen rundt. Sådan her. Og så putter vi denne her, den 2x4, oven på den her, hele vejen rundt. Og så er det vigtigt, at vi putter dem. Ikke sådan her, heller ikke sådan her, men helt ude. Sådan der. Yep. Og når vi har lavet det, så tager vi 2 af de samme og putter ind i midten. Så det kommer til at se sådan her. Yep. Og så tager vi en af de her. Og så tager vi 2 dem her og putter her og her. Så det kommer til at ligne hvad det er. Og så tager vi sådan en her, lægger der, og 2x2 flad ovenpå. Sådan, så er det lavet. Nu skal vi bare lige lave en til dem. Bum, så er den lavet. Og det behøves ikke, men de her kan godt lige være lidt lige. Så skal vi lave den samme, bare med en grå af de her i stedet for en anden. Her
Og her. Sådan en her. Og så med. Så det kommer til at ligne det her. Yep. Og så skal vi bare lave en til af dem. Så er det også lavet. Yep. Og så tager vi vores store. Og så, hvis I kan se det, lysegrå her, det passer med denne her. Sætter vi den på. Gør den her lige. Her er der også lysegrå. Så sætter vi den på, hvor der også er lysegrå. Gør den lige. Og mørkegrøn, eller mørkegrå. Og mørkegrå. Og så kan vi tage nogle skinner. Og så sætter vi den på. Sådan der. Og så kan vi sætte den på der, som passer her på. Og så bare presse den nedover. Og nedover i den anden side. Og det samme skal vi bare gøre her. Og her. Nu har vi så lavet Lego. Ja, hvad kan man sige?